fandme sjov med alle butikker her. De har jo ingen facade. Men hvad skal man om med en facade, når det aldrig er koldt? Sætter jo stort set ude over gaden eller sådan og bliver klippet. Også. Jamen for helvede. Tankstation måske skulle ikke ryge her. Jeg ved aldrig. Der er ingen butik. Det gør ikke noget, når der er folk, der står og er klar til at fylde en bil hele dagen. Det skal man ikke gøre selv. Selv i Spanien. Man siger halvdel af gangen. Så kommer der en randen og fylder din bil. Det skal man sgu ikke bøvle med selv. Det er kun i Danmark, man skal stå ude i en stiv kuling i frostvejr. Så var det kraftigt ikke engang betale inden i kasse mere. Man står der med sit kreditkort og ikke engang taste pindkode, fordi fingre de er helt frosne. Nej. Det kan prøve lidt om, at det er sgu lidt kaos det her land, men service, den er fandme højere. Og så kan det godt være, at det ikke er helt så fattigt som Filippinerne. Han har sgu da en rullestol, han der. Det var delvis hjemmelavet ud, men det var da en rullestol. På Filippinerne, jeg mødte en, han har ikke nogen ben. Så han sat bare og... Ja, det er ligesom de der... Hvad fanden hedder de? Sådan nogle køreplade, man flytter møbler over. Det er bare sådan en træplade med et lille møbelhjul i hver hjørne. Det brugte han. Så satte han over den og skubbede sig rundt hen over vej. Det kan ikke lige være det allerfedeste, når man er i Filippinerne, fordi det er jo fuld af gammel, rådden fiskesaft og pis og hvad ved jeg over det hele. Ja. Det er fandme et mærkeligt land. Fyldt med kæmpe kontraster. Altså, i det ene øjeblik, så er det hele, det kan ikke blive mere fattigt. Altså, lige på den anden side af gaden, så ligger der sådan en, der sælger Gucci og Ray-Ban og... der er der et ur, der er Longines, pisse dyre mærke. Og det ligner ikke en kopibutik. Det kunne være, at jeg skulle lige... jeg skal lige give ham der lidt. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har i lommen. Han mangler da også lidt penge til en tandlæge, kan jeg se. Hvad er det her? 10.000. Jeg ved sgu ikke, hvad det er, men det er vist en god slat. 100.000, det er 170 kroner, så må 10.000 være 17 kroner. Det er også fint, der. Så har jeg gød i dagens gode verden. Jamen, så er det lige herinde. Har de glemt, at der lige er optikker. Det var den der, han er ved at lukke. Det var da mærkeligt, faktisk. Og den anden, han sagde, han åbner klokken 8 om morgenen, og så lukker de klokken 11 om aftenen. Hver dag. Det er så lørdag eller søndag eller helligdag, det er lige meget. Det med at have lukket, det bruger man ikke rigtig her. Det er sat med rar afveksling i forhold til Spanien. Og de står oppe klokken 10 om formiddagen og skal egentlig åbne der, men... You are closed. Tomorrow. I'll look in your door. Yeah. It's okay. I look for a watch. Longines, Jesus sake. I come tomorrow. Thank you. Nice. Så er der ud til, at han har et udvalg. Og det ser da originalt ud. Det sagde han og ham. Men det er samme firma. Så det, han var helt sikker, at det var originalt om ved den anden. Så nu er jeg lige om det, når den kommer af.
hjem og have noget at spise. Forhåbentlig får en god nat søvn, selvom det godt nok larmer rimelig meget. Der er fandme alle mulige fester. Og også oppe på taget af hotellet, der er de en eller anden bar. Det larmer kraftigt indtil klokken 4 om natten. Og så den anden dag, så det var da dejligt, inden de var over. Der er en eller anden tuk-tuk, der er parkeret ude foran hotellet. Han holder der og spiller pisse højt musik. Og skulle det eneste larm og det tidspunkt, der fik jeg simpelthen nok, så stod jeg op, gik jeg derned. Han snakkede ikke engelsk, så jeg pegede bag hans radio og råbte, jalla, sluk for det lort. Det gjorde han så. Jeg mødte ham et dag efter igen, og holdt han derude stadigvæk. Det gør han faktisk hver dag. Han smilte bare. Han har ikke spillet musik siden da. Jeg tror, han fattede, at det var ikke særlig cool. Trods alt. Og nu begyndte det kraftigt ind over regn. Det er nogle måneder siden, jeg har oplevet det. Men det gør der ikke noget. Egentlig. Nå for helvede, jeg går i den forkerte retning. Ja. Nej, det gør der ikke noget, der regner. Får man lige skidt vasket ud af luft. Og gør der heller ikke, det er jo heller ikke koldt. Det er jo aldrig koldt, selvom man går i øsregnvejr. Jeg kan bare gå i bad, når jeg kommer hjem. Jeg tror fandme, det er ham, der har holdt ude foran hotel. Han har den mest kæmpe tuk-tuk i byen. På siden af der står der 240 km i timen. Så skal jeg være flæk med. Så hans felt i dobbelt så bredt som et dæk. Nej, men det var lige lidt fra Kambodja. Det går sgu rimelig, vil jeg sige. Satan, det var altså. Selvom det er sgu lige kaotisk nok til min smag. Og der er trods alt bager, som har været i Europa. Det er jo det restriktionshelvede. Vinter. Dyre elregninger. Du er beskattet langt ind i helvede. Ej, tak. Men det må I ligge og rode med.